100-året for de dramatiske og sørgelige begivenheder producerede Piet van Deurs to programmer, der giver baggrunden for, hvordan det kunne gå så galt. Fra første Slesvigske krig, grundlovens tilblivelse, frem til statsminister Hals skæbnesvanger novemberforfatning i 1863, der så førte til det endelige nederlag på Dybbølskanse den 18. april 1864. Her er de sønderskudte skanser fotograferet af prøjserne efter erobringen. Der er noget skæbnesvangert over denne aften, denne nat. Det danske rige skæbne ligesom spejles i den dødskamp, der den lange mørke novembernat udkæmpes heroppe i et tårnværelse på det gamle Glücksborg Slot. Ganske vist har Frederik den 7.'s helbred ikke været det bedste her på det sidste. Han ser meget uroligt, og hans adfærd er ofte uberegnelig. Kongen kan godt finde på at blive liggende en hel dag i sengen, hvis han er overkørt eller et eller andet går ham imod. Ingen tager derfor synderlig notits af, at majestæten forbiver til sengs efter en hård og anstrengende tur til Kappel og Mysunde. Men der er et gammelt onde, sygdommen ansigtsrosen, pludselig breder sig med voldsom hast, går situationens alvor op for de nærmeste, og den syges tilstand overvåges fra nu af til stadighed af livlægen Dr. Bock. Tilstanden bliver mere og mere kritisk, men da dødskampen er begyndt, ved man i København knap nok, at kongen overhovedet er syg. Vigtige politiske afgørelser, bestemmende for landets fremtid, optager sindene, og regeringen har pålagt sin betroede mand ved hoffet på Glücksborg at benytte kodetelegram, hvis der skulle indtræffe noget alvorligt. Frederik den 7. havde nogen tid opholdt sig på Glücksborg Slot for at inspicere tropperne, der allerede i foråret blev trukket til Slesvig som følge af det spændte forhold til Tyskland. Og i feberfantasierne ser han nu sig selv på skanserne som heltekongen, der fører sit folk til kamp mod preusserne. Hans stakkels omtågede hoved synes næsten at se klarere ind i fremtiden end hans kloge rådgivere i regeringen. Og disse Frederik den 7.'s sidste timer bliver på en måde også skæbne timer i Danmarks historien. Med Frederik den 7.'s død sluttede en mærkelig epoke i Danmarks historie, der var begyndt som en rus af lys og fremgang. Allerede da han i januar 1848 hyldede som konge, opnåede Frederik den 7. alle sine iøjnefaldende svagheder til trods stor popularitet og folkeønst, som snart efter styrkedes ved løftet om at lade enevælden vige for en fri forfatning. Valgsproget, folkets kærlighed, min styrke, var slet ikke så ilde valgt. Foråret og sommeren 1848 hører til de hektiske højdepunkter i Danmarks historie. Her skabtes grundlaget for junigrundloven, som kongen i 1849 konfirmerede med sin underskrift. Fortrød han end en enkelt gang at have ladet sig med en magt glide sig af hende, så forblev han dog resten af livet stolt over at være grundlovens giver. Og de mænd, der stod bag den grundlovgivende rigsforsamling, følte, at der her var skabt noget stort og lykkebringende. Den langvarige krig mod Slesvig-Holstenerne samlede det danske folk i en fællesskabsfølelse og national stolthed, der først sent på århundredet tog af i styrke. En sitrende lykkefølelse bemægtigede sig landet, da tropperne drog hjem fra krigen, skønt i og for sig ikke var nogen deciderede sanger.
Man hyldede de hjemvendte, og man hyldede kongen, men hvad havde man opnået i krigen og med sejren? Frederik den 7. regerede over et rige, der på landkortet så lige den ud som før, men monarkiet var i virkeligheden splittet op. Efter vanskelige forhandlinger i London blev det ganske vist fastslået, at opretholdelsen af det danske rige i hele dets udstrækning var betydning for magtbalancen i Europa. Men det blev samtidig fastslået, at landet nu bestod af fire dele, nemlig det egentlige Danmark, kongeriget ind til syd for Kolding. Her dannede kongeåen fra gammel tid en naturlig skillelinje til hertugdømmet Slesvig, der alene på grund af sin geografiske beliggenhed stod kongeriget nær og nærmest. Dette er landet, hvorom striden længe har stået, og hvorom den skal stå endnu 100 år efter kong Frederik. Slesvig har ganske vist fra gammel tid hørt til Danmark, men striden om tilhørsforholdet er også af gammel dato. Danske konger er kommet til magten ved at love Slesvig bort til andre, og andre konger har forsøgt at få hertugdømmet tilbage under kronen, og det har været splittet op på mange mærkværdige ledere. Den nationale følelse er for så vidt ny, og det er over hele Europa. Men de sidste 10 år før Frederik den 7. tronbestigelse er den kommet klart til udtryk hernede, ganske vist ikke i stænderforsamlingen, den lille lokale rigsdag, hvor de dansksindede bønder er stærkt underrepræsenteret over for den fra gammel tid overværende tyskorienterede adel. Det var herude på landet, danskheden havde sine bedste støtter. Det var blandt menigmand, der var stemning for tilknytning til Danmark. Man boede jo på den danske side af Ejderen, den gamle rigsgrænse fra 811. Men naturligvis var der også mange på land og i by, der følte sig mere knyttet til det tyskprægede Holsten, og ligesom holstenerne henholdt sig til det løfte om Slesvigs udelelighed, Schleswig und Holstein, ewig ungedelt, hvormed Christian den 1. var blevet valgt til hertug. Og for dem er Ejderen, den smukke flod, som løber tværs gennem det gamle Sønderjylland, kun en grænse på landkortet. Hertugdømmet Holsten er den tredje enhed inden for det firedelte monarki. Holsten, det er et fedt og rigt stykke land, så decideret det rigeste inden for monarkiet, men så sandelig også det besværligste. Det givtige landbrug er baggrunden for en række store godser. Dette er et land for grever og baroner, der tidligere har haft et par ord skulle have sagt også oppe i selve kongeriget. Slægten Rantzau stammer for eksempel hernede fra, og for øvrigt også den prins Christian, der er valgt til den barnløse kong Frederiks efterfølger på tronen. Prins Christians familie var egentlig grevefamilien Holsten Bæk, men nu er den kommet et trin op ad rangstigen med titlen hertug
af Glücksborg. Der er stadig minder i Holsten om danske tiden og de danske konger. Ikke blot er bondelandet frugtbart. Inde i byerne har man så smart lært af den tyske industrialisme, og det er efterhånden lidt af en prøvelse for industrifremstødene op i Danmark, der så langt fra kan klare sig i konkurrencen. Holstenerne står i en mærkelig dobbeltstilling. De hører siden 1806 under det danske monarki, og der er ingen tvivl om, at det danske marked for dem spiller en ikke uvæsentlig rolle. Men på den anden side er de knyttet til Tyskland, følelsesmæssigt og også politisk gennem repræsentation i det tyske fyrsteforbund i Frankfurt. Heller ikke de betragter de oprindelige skillelinjer, floderne, Ejderen mod nord og Herelben mod syd, som nogen egentlig grænse. Og her er vi så nået til den fjerde og sidste enhed i det delte monarki, nemlig det lille Lauenborg. Da vi i 1815 mistede Norge, fik vi svensk Pommern som en slags erstatning. Det lå ubekvemt, og vi byttede os derfor til dette lille stykke land. Lauenborg har rundt regnet 50.000 indbyggere og spiller ikke nogen større rolle. Det følger næsten i et og alt Holsten, men det er der. Ifølge London-traktaten måtte ingen af monarkiets fire dele knyttes nærmere til hinanden end til de andre. Slesvig og Holsten måtte for eksempel ikke sammensmelte, som mange ønskede det dernede. Den anden meget tænkelige mulighed for sammensmeltning, nemlig den af Slesvig knyttedes til Danmark på Holsten og Lauenborgs bekostning, heller ikke den var forenelig med London-traktatens bestemmelser. Det var ikke så lige til at løse problemerne. Et problem som det, at der taltes to sprog i hertugdømmerne, tysk og dansk, det løstes let nok i de trykte forordninger. Men det blev et alvorligt problem, da man i store, blandede områder, hvor tysk havde været eneråden i skoler og kirker, ved et såkaldt sprogreskript, indførte tvungen dansk skolegang, mens tysk kom i tredje række. Sproggrænser lader sig ikke trække op som en fed streg på kortet. Og det hævdes af mange i de blandede områder, som havde lært dansk af deres forældre, følte sprogtvangen som en straf og lovede sig selv aldrig mere at snakke ét dansk ord inden for hjemmets fire vægge. Rent politisk kørte man videre med de rådgivende stænderforsamlinger i Flensborg og Itzehoe og forsøgte i øvrigt at efterleve aftalen med stormagterne ved at skabe en forfatning fælles for alle fire rigsdele repræsenteret ved et rigsråd. Men Holsten følte sig forbigået, og ved stændermødet her i Itzehoe kom det i 1856 til stormende optrin. Regeringen havde ikke forelagt 1855 grundloven for de holstenske stænder, inden den blev udstedt. Holsten var underrepræsenteret i rigsrådet, og forfatningen, der forekom de fleste danske forfærdelige konservative, var tværtimod alt for liberal for de godsherrlige stænder i Itzehoe. Holstenerne førte sig hårdt frem. De appellerede til den tyske forbundsdag i Frankfurt og anslog dermed den gnist, der startede kædereaktionerne hen imod krigen 1864. Sondern, es ist auch die von dem hohen deutschen Bunde, Herzogtum Holstein, deren Provisorium
Anspruch genommenen Gleichberechtigung. Mit dem faktisch immer noch fortbestehenden Reichsrat für Dänemark und Schweden. In den gemeinschaftlichen Angelegenheiten der Monarchie nicht ins Leben gedrängt. Es ist unsere deutsche Pflicht, Herzogtum Holstein, seinen Rechten, seinen Interessen zu schützen und sicherzustellen. Sagen var nu blevet et officielt dansk-tysk mellemværende. Hele det europæiske diplomati blev sat i sving. Depeche og højtidlige noter svirrede mellem landene. Danmark var blevet kastebold i europæisk storpolitik, og søgelyset rettedes mod de uanselige hertugdømmer øverst på det europæiske fastland. Denne tyske satire med underskriften En drøm, ingen drøm, opfatter Frederik den 7. situation som tømmermænd oven på sejrsrusen. Der er Kivers betærket sydpå i forbindelse med den vågnende tyske nationalisme. Den engelske premierminister Palmerston spiller politisk tværfløjte. Dronning Victoria stiller betingelser til den udmattede monark. Og Napoleon den 3. hvisker forvisset om sin udenrigspolitiske kløgt, gode råd i øret på sin kongebroder op i det lille Danmark. Et spøj, et andet alvor. Krigen nærmer sig med hastige skridt, men i Danmark har man endnu sejren over tyskerne i friske rindring. Ved fester og forsamlinger forsikrer man hinanden om, at landsoldaten, hvis det skulle komme andre på, nok engang skal hævde sig over for pikkelhuen. Ved en tropperevy udtaler Frederik den 7. disse kongeord. Det skal ej ske, nemlig at nogen dansksindede skulle komme under tysk styre. Fagre ord, men det stækkede Preussen er i årene siden nederlaget i 48 på ny vokset sig stærkt. Den preussiske ørn er, uden at vi forstår det helt, ved at væsse kløerne. Men et står os nu temmelig klart. Hertugdømmerne er ved at blive et tungt læs at trækkes med fra Danmark. Holsten sidder her på bukken, Slesvig fortumlet bag i vognen, og lille Lauenborg kommer i vejen med en slæde. På Christiansborg er hertugdømmerne blevet så tung en byrde, at de har bragt regeringen til fald. Helt statspolitikken, en fælles forfatning for både kongeriget og hertugdømmerne, er mislykkedes. Et nyt hold politikere må forsøge en ny løsning, og her er det de nationalliberale, professorpartiet, der på ny rykker ind i billedet. Dette er den nye regering, regeringen Hall. Det er grundlovens fædre, der her på ny kommer til styret. Den hårde kerne i Danmarks nye politik, der skulle blive så skæbnesvanger, talte 5 mænd. Hall, smidig og smilende, Monrad, grundlovens egentlige skaber, Krier, den skarpe jurist, André, regeringens matematiske hjerne, og Orla Lehmann, den lyriske taler fra 40'erne. Deres politik, deres slagord er Danmark til Ejderen. Grænsen mellem Slesvig og Holsten, altså alligevel en sammensmeltning. Og de nationalliberale er så stærkt repræsenteret i rigsråd og rigsdag, at der er rygdækning for denne afgørende ændring i dansk politik. Byboerne dominerer kort sagt rigsdagen, skønt 2/3 af vælgerbefolkningen findes på landet.
Det skyldes først og fremmest, at en forbavsende stor del af landbefolkningen endnu ikke er interesseret i politik, men har nok i dagen og vejen. I landsbyerne leves livet endnu inden for den lokale horisont. I mange valgkredse er stemmeprocenten ved folketingsvalg kun 10. Og vælges en gårdmand, så føler han sig ofte frygtelig, usikker og vildfaren blandt de selvsikre, sammenspiste nationalliberale. Ser du, Mads Pedersen, uden videre får du din fæstejord til selveje. Du skal blive rigsdagsmand og få 3 rigsdaler om dagen. Mads Pedersen bliver manaduceret i anledning af den forestående valghandling. Det er jo aldeles meningsløst, hvad den ærede kandidat der siger. Er det? Næ, ja, ja, det kan jeg sgu gerne være, men det er det samme, for jeg bliver dog valgt alligevel. Mads Pedersen afrejser til rigsdagen. Ja, jeg skal, mine politiske venner, nok sætte igennem, at embedsmændene bliver satte på sultekur, og at godserne bliver slagtede. Ankommen til København bliver Mads Pedersen i en politisk klub undervist i afstemningsmaskineriet. Mads Pedersens rastløse virkning tinget til statens bedste. Mads Pedersen bliver ordentligt taget i skole i klubben, fordi han ikke har været agtpågivende ved signalets afgivelse ved en afstemning. Mads Pedersen overbeviser sig om det urimelige i at give tilskud til det kongelige teater, da man kan have disse fornøjelser langt billigere. Mads Pedersen opgør budsjettet. Notabene sit ad. Mads Pedersens dødrige virksomhed er endt. Han ankomme til sit hjem. København følte sig, om ikke som verden, så dog i hvert fald som landets navle. Fra krisen af velmeriterede borgere inden for de nys nedlagte volde, udgik landets førende handelsmænd, politikere og forskere. Der skete noget i København. Man havde fået lys, og man havde fået hestesporvogn. Man var med på noderne. Der var en atmosfære af selvtillid og ansvarsbevidsthed hos borgerskabet, men også med en bornerthed, borgerlig snærpethed og snæversynethed. En ting fandt man aldeles upassende. Det var en dame. Ja, dame kunne man vel ikke engang kalde hende. Men så et fruentimmer med et noget tvivlsomt rygte skulle residere på selve kongens slot, som landets førende dame. Nemlig en vis modehandlerske Louise Rasmussen, som kong Frederik havde ægtet til venstre hånd, og nu adlede som grevinde Danner. Også kongens noget vildere fantasi og kærlighed til mad og drikke sladrede storm i det bedre borgerskab. Og man kan næppe fortænke kongen i, at han foretrækker at lægge sladderen bag sig, tage ophold på slottene ude i landet, og være nær den del af folket, der elskede hans folkelige og joviale måde at være på. Herude på Jægerspris havde kongen og grevinden deres egen lille verden langt væk fra stiklerierne. Her kunne kongen drømme om sine krigeriske bedrifter. Og hertil nåede ikke den politiske rummel, sådan da, hvor grevinden glemte næppe noget øjeblik, at inderkredsen af de nationalliberale politikere
gjorde alt for at chikanere hende. Hun på sin side spandt sindrigt intriger, og da hun havde en ikke ubetydelig magt over sin vælsindede og svage gemal, var intrigerne ikke uden indflydelse på det politiske liv. Det lykkedes hende således at bringe det nationalliberale ministerium halvt til fald. Frederik den 7. var ikke mere som sit store forbillede, Christian den 4. enevældig, og udviklingen i hertugdømmerne var som sagt ved at blive besværlig. Man havde måttet bøje sig for protester fra det tyske flertal i Slesvig-Holsten og trusler fra det tyske forbund. Man havde ophævet helstatsforfatningen og i virkeligheden genindført enevælden for hertugdømmernes vedkommende. Det var en travl tid, og der var nok at spekulere på, både for konge og for regering. Hall sidder nu fast på ministertaburetten, og bogstaveligt fastere, jo stærkere det nationale pres vokser i Slesvig-Holsten og andre dele af Tyskland. Ejderpolitikken kommer nu til at dominere billedet. Der er almindelig stemning for at knytte Slesvig til kongeriget med uløselige bånd, og lade Holsten og det lille Lauenborg sejle sin egen sø hen mod det tyske forbund. Tegningen her giver faktisk udtryk for folkestemningen. Herr Slesvig siger til herr Danmark. Nå, nu ligger vi da mere magelige i sengen, siden vi blev her Holsten kvit, den balstyriske tyske rad. Næh, min gode herr Sørensen. Vores seng var sgu ikke indrettet til tre personer. Ejderpolitikken er nu så populær, at man presser på for at få den realiseret uden hensyn til fremmede magter. Der er tale om en dyb og stærk folkestemning. Men Tyskland reagerer voldsomt på baggrund af stormagtsaftalerne af 1851, London-traktaten. Og mange i Danmark venter nu krig, ikke uden grund. Man begynder at regne med krigen som en eventualitet, der foretages indkaldelser, og man begynder fæstningsbyggeri på Dannevirkestillingen. Den nationale stemning i Slesvig blusser voldsomt op og kræver handling. Erindringerne fra treårskrigen genopfriskes. Istedløven afsløres, og man vil halvt om halvt identificere sig med den og dens mod. Og regeringen i København synes forvisset om, at den tabre landsoldat, ligesom i 48, vil vise sit løvemod, hvis det skulle komme til krig. Englands premierminister Lord Palmerston har vist sig meget danskvenlig, og man regner så småt med, at en krig vil blive afværget ved Englands og Frankrigs mellemkomst. Håbet om britisk støtte er steget yderligere efter forlovelsen og nu brylluppet mellem den engelske tronfølger prins Edward, dronning Victorias ældste søn, og den danske prinsesse Alexandra. Fyrværkeriet ved prinsessens afrejse fra Korsør fik en til at glemme de rigtige kanoner. Og det romantiske bryllup i Westminster Abbey overskyggede krigstruslen. From this day forward, to love, cherish, and to obey, to
Love, cherish and obey. Till death us do part. Till death us do part. According to God's holy ordinance. According to God's holy ordinance. That too I give thee my trust. Thereto I give thee my trust. With this ring I thee wed. With this ring I thee wed. With my body I thee worship. With my body I thee worship. And with all my worldly goods I thee endow. And with all my worldly goods I thee endow. In the name of the Father. In the name of the Father. And of the Son. And of the Son. And of the Holy Ghost. And of the Holy Ghost. Amen. Amen. Let us pray. O eternal God, creator and preserver of all mankind, giver of all spiritual grace, the author of everlasting life. Man drømte vel halvt om halvt af disse blodets bånd, der var knyttet mellem det mægtige England og det lille Danmark, skulle vise sig ubrydelige i farens stund. Håbet er som bekendt lysegrønt. Det var ligesom vi havde fået en position ud over den europæiske nødvendighed, der i 51 fik stormagterne til på London-konferencen at acceptere riget som en ganske vist delt enhed. Her sender Grækenland en deputation til kong Frederik for at anmode om hans kongelige majestæts sanktion til at udråbe den danske prins Wilhelm som græsk kong. Atter en gang glemmer man, at skyerne er ved at trække sammen. I marts 63 skrider Hald til realiteter. Han varsler en fælles forfatning for Danmark og Slesvig. Samtidig med, at der ved en højtidelig kundgørelse tilgår Holsten løfter om en ny forfatning og fuldstændig frihed med hensyn til hær, flåde og administration. Det tyske forbund føler det som en direkte udfordring og reagerer voldsomt. Den krigeriske stemning i Tyskland tager nu til fra måned til måned, og den tyske enhedstanke fejrer for alvor triumfer. Krigen mod Danmark skal være det første skridt mod et samlet Stortyskland. Forbundsdagen erklærer i julen, at de tyske magter vil skride til eksekution, det vil sige besættelse af det omstridte område, hvis ikke martskundgørelsen trækkes tilbage inden 6 uger. Krigsspøgelset er atter dukket op. England og Frankrig tager skarpt afstand fra den preussiske geskæftighed, men da den danske regering ikke gør mine til at trække kundgørelsen tilbage, varsler Frankfurt en sidste frist på 3 uger, og hvis så ikke, ja, så er det ensbetydende med krig. Men allerede forinden er terningerne kastet i København, Hald forelægger 27. september i Rigsrådet den bebudede forfatning for Danmark og Slesvig.
Det nationalliberale flertal griber forslaget med begærlighed. Alle, også militæret, overvurderer landets forsvarsevne. Selve behandlingen af forfatningsudkastet foregår mærkværdigt fredeligt. Men til den endelige afstemning, 16 dage senere, strømmer det med folk, nationalliberale, der ønsker at give deres mening til kende fra tilhørerlogerne. Stemningen nærmer sig nu stærkt kogepunktet. Jeg var til stede i en skæbnesvangre aften, den 13. november 1863, da den nye forfatning blev vedtaget. Og jeg hørte med harme, hvordan der blev hysset og pebet af de få nejer, der blev afgivet fra Venstre og fra nogle få helstatsmænd. Ingen på Christiansborg vidste, hvilke stormfulde omvæltninger de kommende 3 dage ville bringe. Forfatningen blev vedtaget med 40 stemmer mod 16, og der manglede nu kun Frederik den 7.'s underskrift. Men kongen kunne ikke skrive under. Han lå syg på Glücksborg, mere syg end man anede det i København. Angrebet af rosen i ansigtet greb hurtigt om sig, og tilstanden blev hurtigt værre. Morgenen efter det natlige møde i Rigsrådet kan man i København første gang læse om kongens sygdom. En senere bulletin fra Glücksborg er opmuntrende, men næste dag meddeles, at tilstanden er farlig. I virkeligheden var kongen allerede død. Hans Majestæt Kong Frederik den 7., den oldenborgske kongestammes sidste mand, har i går søndag den 15. november kl. 2.35 eftermiddag endt sine levedage på Glücksborg Slot i begyndelsen af sit livs 56. år og efter 15 års og næsten 9 måneders regering. Dødsårsagen var rosen. Det opstod i en byl eller svulst ved øjet, og som hurtigt udbredende sig angreb hjernen. Frederik den 7. stød kommer som en bombe for både befolkning og regering. Stemningen præges af uvished, næsten uhygge. Kongen døde barnløs, og ingen har rigtig tillid til den nye mand, der skal overtage styret. Prins Christian af Glücksborg. Man havde fejlagtigt det indtryk, at han var tyskorienteret, men han er legal tronarving og udråbes næste formiddag fra det derværende Christiansborg. Efter at konseilspræsidenten Hall havde råbt, Kong Frederik den 7. er død. Længe leve kong Christian den 9. For kongen, der var tydeligt nervøs, gentagne gange ud på balkonen og lige så hurtigt ind igen. Den mægtige forsamling på Slotspladsen gav ikke mere en sympati til kende. Først da nogen råbte Danmark til Ejderen, drønede hurrarne taktfast. Det var nærmest en udfordring til den nye konge, om hvem man vidste, at han var afgjort modstander af Ejderpolitikken. Foran den nye konge lå nu afgørelsen af Danmarks skæbne i skikkelse af den forfatningslov, hvis gennemførelse han er ærligt hjert betragtet som det rene vanvid, vel nærmest en form for selvmord for den danske stat. Hans eget land og folk pressede ham til at underskrive, og udlandet tikkede ham om ikke at signere. I statsrådet er Hall og Monrad, samt Lehmann trængt voldsomt ind på kongen for at få ham til at skrive under. Gør han det ikke, vil han blive betragtet som tyskvenlig, og det antydes halvt om halvt, at en københavnsk revolution vil blive resultatet. Vægten af det ansvar, man lagde på hans unge, uprøvede skuldre, føltes overvældende knugende. Politidirektøren udtaler, at han ikke tør garantere for roen i byen, hvis ikke loven underskrives. Hall er meget oppisset og lægger endnu hårdere pres på kongen. Men Christian den 9. vakler endnu. Han ønsker først at vide, hvordan England og Frankrig vil reagere, men han får intet svar. Det letteste for kongen havde været nu at skrive under, men en voldsom indre kamp rasede i ham disse 3 dage. Man ved, at han om natten vandrede hvileløst rundt i kvarteret omkring det gule palæ i Amaliegade. Skal ikke.
Han forsøger at finde politikere, der kan danne et ministerium, der er imod forfatningen. André tilkaldes, fraråder underskrift, nægter at danne ministerium. Den gamle helstatsmand Karl Moltke tilkaldes, også nej. Derpå C. Blume, også nej. Den 17. indkommer en depeche fra gesandten i Berlin, kvæget, der fraråder kongen at underskrive. Samme dag henvender Københavns borgerrepræsentation sig til kongen for at få ham til at skrive loven under. Om aftenen sender regeringen en skrivelse til kongen. Bevægelsen i landet er nu voldsom. Det, at kongen udsætter afgørelsen fra dag til dag, vækker uro. Han bliver fra time til time mere upopulær, og han ved det. Forlyder rygter om åbent oprør i Holsten. De viser sig falske, men er med til at ophidse stemningen. Regeringen skriver nu direkte til kongen, at en tilsidesættelse af den nye forfatning vil skabe en tilstand, hvor der i det mindste ikke vil kunne ventes en lykkelig udgang. Onsdag den 18. november har kongen taget sit standpunkt. Han meddeler regeringen, at forfatningen aldrig burde være forelagt, og han vedblivende holder på hele staten, men at han vedgår arv og gæld efter Frederik den 7. Og så sætter han uden tøven sit navn under den skæbnesvangre lov. Visibility.